langsomt, Maria. Hun skulle have været hurtigere der. Rappe fødder, Maria. Det har jeg også på film, Maria. Hjemmevideo. Skal du så ikke tid? Nej, det har du sgu ikke tid til. Jeg skal klare hvad elektriker eller IT. Kan du klare det? Ja. Det kunne du godt tænke dig lidt til. Jonathan, han vil gerne være noget. Jeg tror, jeg tager noget, der svarer til en mellemklasse. Siger hvad? Ja. Ja, måske noget, der ligger lidt op over. Der er ikke noget, der hedder mellemklasse. Nej, men det er jo ikke, han tænker jo indtægtsmæssigt. Nå, middelklasse. Ja, middelklasse. Ja, det var også det, han sagde. Middelklasse. Det er det, han sagde. Så jeg bare kigger på. Undskyld, hvad? Så har vi snart stoppet. Den skal trækkes ind i hovedet, når man snakker om det. Hvad skal jeg hjælpe dem? Det kan jeg slet ikke finde ud af. Ui. Så langt. Hvor lang tid?